Mit navn er Thomas Madsen. Jeg ejer og driver firmaet TM Multiservice til daglig. Jeg etablerede firmaet i sommeren 2013 med den baggrund, at vi skulle tilbyde løsninger inden for ejendomsservice til både beboelses- og erhvervsejendomme. Vores service omfatter alt fra trappevask til vinduespolering til vedligeholdelse af fællesarealer og hjemmeservice. Vi udfører alle vores opgaver med vægt på kvalitet og en god service, hvor vi tager ansvar for det arbejde, vi udfører. Og med det fokus er det vores tro, at der for vores kunder heller ikke er langt fra tanke til handling, når det kommer til valget af jeres fremtidige og foretrukne samarbejdspartner. Vi mener, at med vores kunders tanke og vores handlekraft kan man ændre en masse. Jeg tror 110% på den service, vi udfører, og den service, vi tilbyder, er afspejlet i, at jeg behandler mine kunder med respekt, ligesom jeg gør med mine ansatte. I dag er vi et stærkt team til at servicere hele Nordjylland. Du skal vælge TM Multiservice, fordi vi lytter til dine behov og sammensætter den rigtige løsning til den rigtige pris. Jeg glæder mig til at sammensætte lige den pakke, der passer til dig og din virksomhed. TM Multiservice er en professionel virksomhed. Vi leverer den service, vi lover.